Hvad? Nej, ikke noget. Jamen, jeg mener det. Hvordan er du kommet ind til det der kunsthalløj? Jeg har altid elsket kunst. Især malerier. De kan fortælle så meget om følelser og stemninger. Ligesom Krøyer. Krøyer? Du kender godt Krøyer, ikke? Ham, der har pølsevognen op på Lille Torv? Jeg tager pis på dig. Selvfølgelig kender jeg Krøyer. Hans maleri for Sankt Hans Aften, som er hans svanesang over hans tabte kærlighed til Marie. Alt det der. Hvem mistede han hans hotel? Hugo Alvin. Er det en præstation over middel? Et 8-tal? Et 9-tal måske? Jeg vil sige 8. Fordi du ikke sagde, at han var en svensk komponist, hun mødte i Italien. Sicilien! Hvad for noget? Hun mødte Hugo Alvin på Sicilien. Det er bare så, det ikke er upræcist, når du spiller smart den anden gang. Tænker du er en småkriminel? En småkriminel? Det er da ikke mig, der kører uden lys på cyklen. Godmorgen. Jeg har afhørt forhandleren, og han har givet mig et signalement af de to, som han mener var taxachauffører. Så jeg har forsøgt at finde frem til dem via de lokale taxaer. Glem de 2 første. Jamen, Der er et eller andet med de 2, der er ikke... Det er damen, der er nullen. damen. Ja, den ældre dame. Okay. Ja. Og så er der de tekniske prøver. Ja. Har du tjekket op på dem? Ja. Hvad viste de? Jamen altså, ikke noget endnu. Ikke noget endnu. Men jeg har fundet Ralf og Timos far. Så. Det var ret, du havde tid til at snakke med os. Ja, men jeg kunne lige klemme jer ind. Egentlig skulle jeg have været ude og spille golf her til morgen. At det, vi gerne ville snakke med dig om... Snakke? Det må være... Jeg tror sgu stemmebåndet er rent lige ind i en stormfuld tvebakker. Ja. Vil du have en øl? Altså, egentlig drikker jeg ikke mellem 12.30 og halv 1, men når du nu presser på... Arno, jeg har gået og tænkt lidt. Tillykke med det. Grunden til, at jeg gerne vil tale med dig, er, vi vil gerne vide, hvad dine 2 drenge, Timo og Ralf, lavede i tirsdags. Ja. Ja, selvfølgelig. De sad og spillede kort med mig hele dagen. Det er sjovt, for det siger de nemlig, at de ikke gjorde. Ja, hvem fanden har det så været? Jeg blev blanket fuldstændig af. Ja. Jeg vil gerne høre, om du har kendskab til, hvad dine drenge egentlig går og laver. Prøv at høre her, altså... Jeg pisser regelmæssigt i bukserne, hvordan du er, jeg skulle have styr på 2 voksne drenge, og ikke engang jeg har styr på mit eget vand. Apropos vand, den båd, der står i dit navn, hvor har du den fra? Hvis du tror, du kan sidde her og udfrit mig bare for et par bajer... Altså, vi spørger dig bare pænt, om Nej, ikke I spørger mig ikke bare pænt. I regner mig for en usel luder, der vil gøre alting for en skide bajer. Ja, det må du undskylde. Det er i orden. Er der en bajer mere? Det er jo ikke rigtigt, det du siger der. Det er rigtigt, det jeg siger. Det hedder A4. 1, 2, 3, 4. Hey, kan vi ikke bare sige, at Timo har ret, og så lader vi den ligge der lige nu? I overmorgen ankommer der en container til containerterminalen. I den er der nogle kasser med radioer. I en af de radioer er der en pose med piller. Jeg har nummeret på containeren og serienummeret på den kasse med... Undskyld. Kan du vente et øjeblik med det der? I morgen tager I toget til Hamburg. I er tilmeldt en erhvervsekskursion fra Hamburg Banegård, som kører tilbage hertil til en rundvisning på havneområdet. Når I er inde på området, skal I hurtigst... Okay, nu spørger jeg om noget dumt. Hey. Ville det ikke være nemmere, at vi tog hen til området og gik ind? Men okay, det er rigtig dumt spørgsmål, ikke? Det er hegnet ind. Der er overvågning, og der går vagter rundt. Hvorfor?
fordi det lukkede af på grund af terrorsikring. Det er da åndssvagt. Hvad så? Man er bange for, at folk skal komme ind og springe vandet i luften? Nå, for fanden, de er bange for, at man skal komme ind og springe de der container i luften. Hvorfor skulle du springe container i luften? Ja, det er da et oplagt terrormål. Hvad skulle man ellers springe i luften? Skulle man springe en lille havfru i luften, hva'? Fed terrorhandling. Ikke bum, patter og skæld ud over det hele. Hey, kan vi lige holde fokus? Når I er inde på området, så forsvinder I fra gruppen. I finder containeren, får fat i radioerne, tager dem med tilbage på bussen og kører ud sammen med bussen. Ingen har set noget, ingen har hørt noget. Stille og roligt. Må jeg spørge noget? Ja. Må jeg spise nu? Tak. Hvad? Prøv, man siger da, at det er meget sundere at spise en masse små måltider i løbet af dagen end et stort. Har I styr på, hvad I skal? Vi skal køre til Tyskland, så vi kan køre herop. Og så skal vi køre tilbage til Tyskland, så vi kan køre hjem igen. Husk at aflevere jeres mobiler ind i går. Så sørger vi for, at der er lidt bil til jer. Tak. Man kan altså godt blive helt flov, om man er tysk afstamning, når man sådan læser om Tysklands historie. Ja. Tyskland har aldrig vundet VM i fodbold som samlet nation. Nej, altså, jeg mener, mormors onkel var nazist. Nå, jamen, han var en rar nazist. En rar nazist? Jamen, det er ligesom et dansk folkeparti, ikke? Der er jo både slapper og strammer, ikke? Han var sådan en slapper inden for nazisterne. Han ville gerne være rar mod jøderne. Altså, mor har da fortalt, at han har skudt op til flere jøder. Nå, jamen, han skød dem jo ikke hårdt. Hvordan kan man skyde nogen blødt? Brugte luftgevær. Nazisterne brugte ikke luftgevær. Det gjorde de. De havde en hel enhed, der kun brugte luftgevær. De havde en hel enhed, der kun brugte luftgevær? Ja. Luftwaffe. Nikolaj, du giver mobilen til Sofie, så tager hun den med til Sverige, ikke? Også din egen. Hvad, stoler du ikke på mig? Jo, men jeg stoler mere på hende. Ja, så tager jeg med. Undskyld, hvad sagde du? Jeg siger, så tager jeg med til Sverige. Nej, det er fuldstændig udelukket. Hold da kæft, et dejligt sted, du har her. Ja. Det skal da nok blive smadret hyggeligt. Det her, det er simpelthen den dummeste udklædning, du til dato har dæsket op med. Du kan da selv prøve at google en tysker, så. Ja, jeg brugte det der nemt nok. Hallo, hören Sie bitte zu? Herzlich willkommen hier auf dem Hafengebiet. Wir nehmen erst eine schnelle Wurst und dann machen wir unsere Hafentour. Bitte schön. Det skal meget lækkert, hva'? Hvad? Så er lige en pølse til at starte på. Det stresser mig. Det stresser mig fuldstændig. Ja. Det var... Ja. Men der var egentlig heller ikke, fordi jeg rigtig ville så skide meget, så... Det var egentlig bare det. Jeg skal også have lavet et par andre opkald, men... Ha' det godt. Hej. Hvad var det der? Hvad? Ja, over ved vasken. Jeg skulle have brugt af. Ja, det var mere det med hanen, jeg tænkte. Ja, jeg lukker bare for vandet. Ja, 3 gange lige i streg. Altså, jeg har en lille smule OCD. Det er lige meget, at det er lidt åndssvagt. Okay? Okay. Hvad, kender du OCD? Nej, jeg har mest bare rød has. Jo, jeg har set et program om det. Men hjælper det så at lukke vandet 3 gange? Det er fordi, jeg tror, det er bakterier i det sidste vand, der løber ud af hanen. Men det sidste vand vil jo altid være inde i hanen. Når vandet er inde i hanen, så er det jo en form for stang. Og så kan jeg knække stangen af 3 gange, og så er det rent. Du er da godt nok klar til den lukkede, hva'? Hvad så, når du tisser? Er det så det samme? Sind die lecker, die Würste? Ja, hatte ich recht, wa? Möchten Sie keine dänische Wurst? Jeg skal Paulberg.
Sehr Dennis, sehr berühmt. Hast die Jeppe på bjerget geschriffen. Geschriffen? Ja, er vores forfader. Hören Sie bitte zu. 2 bis 4 Schiffe laufen am Tag den Hafen an. Es sind mehr als 700 Container. 700 Container. Das muss man fandme noch sagen. Folgen Sie mir bitte. Wir gehen jetzt zum Zollamt. Nehmen Sie Ihre Würste mit. Mehr als 100 Leute sind damit beschäftigt. 700? Ja, det er 700. Nej, det er 1700. 7, det er 7. Kom nu. Ja. Her er nummeret på containeren. Nummeret? På containeren, vi finder den, og så er det ud. Nej, hvor svært kan det være? Vi ved, at den er rød. Det er containeren. Det her, det er kraftedeme med containeren. Hvad? Ikke noget. Ned med de kasser der. Længere inde. Kom nu op med dig. Er der noget? Nej, det er kun hvidvej. Længere ind med dig. Ja. Kom nu ind. Ralf? Jeg tror sgu, de er her. Skide godt. De her, de skal arkiveres. Og jeg mener direkte i arkivet. This is strictly on a need-to-know basis. Classified information. Toge? Ja. Er du egentlig god til engelsk? Ja. Prøv lige at komme ind. Prøv lige at... Prøv at holde dine fingre sådan her. Sådan. Hvad er det her? Du er god til engelsk, ikke? Nå, ja. Okay, så prøv lige at følge med her. Nu tegner jeg lige noget. Ja. Se, hvad det er? Det er en høne. Hvad hedder hovedet på engelsk? Head. Og hale. Tail. Og... Wing. Du er god. Nu peger jeg på de forskellige ting, og så skal du sige, hvad det er, når jeg peger på dem. Okay. Kommer til at gå stærkt. Ja. Head. Tail. Wing. Head. Wing. Tail. Tail. Wing. Tail. Wing. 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 Ja, hallo? Gallo? Den dummeste i husstanden, siger du? Lige et øjeblik. Toge, det er til dig. Hvor svært kan det være, mand? Det er som at knippe en skaldet mand. Ja, hvad? Jeg siger, det er som at knippe en skaldet mand. Det hedder klippe en skaldet mand, ikke? Det betyder noget svært. Det hedder at knippe en skaldet mand. Det betyder, det er let. Altså, er du klar over, hvor let det er at knippe en skaldet mand? Han ved sgu da godt, at han ikke får noget. Kan du skynde dig med de her?